gør. Ja, vi har i hvert Det er også fald dejligt i lige. kemi og fysik og sådan noget, der har vi noget, vi i hvert fald også kan bruge i erhvervsfag. Ja. Så på den måde synes jeg, det passer meget. Så hænger det godt sammen. Ja. Ja. Altså er det inde i en uge har et tema? Ja, vi er inde i sådan... En overskrift? Ja. Vi har med dokumentation og kommunikation lige nu. Ja. Og sundhed. Og sundhed har vi Sundhed haft om, først. ja. Ja. Kan I mærke, at det I lærer det ene, kan I bruge det andet? Ja. Okay, hvordan Det er det? meget. Altså vi havde for eksempel, var det i går? Nej, det var i tirsdags, Ja. hvor vi havde kemi, hvor at vi havde nogle ting, som vi kunne bruge til Ja. vores erhvervsfag med hensyn til kost og sådan noget. Ja. Vi havde Og nogle sundhed. opbygninger af Overvægt. kulhydrater og sådan noget. Hvor, Hvor at opbygning af en masse ting, ja. Ja, hvor vi i kemi kom lidt længere ind under huden på det, Ja. så vi rent faktisk fandt ud af, okay, hvad er Ja, reaktionerne hvad det på, når vi egentlig er. spiser, og hvad sker der helt præcis og sådan noget. Også i Så det var jo matematik, der super lavede vi nogle idé. Ja, statistikker. det er virkelig godt, at det hænger sammen Ja. på den måde. Hvad siger du med? Ja, i matematik, der lavede vi også nogle statistikker omkring, hvad man kunne se, der gjorde, hvis der man nu var overvægtig, hvordan det førte til en sygdom og Ja. sådan noget der. Altså. Ja. Så der Så- skulle vi også se forskellen, og hvad det er sådan der. Ja. Tænker I Gjorde det, at de det. planlagt godt? Altså Ja. det er lige før, det er ledende spørgsmål, men Ja. Jeg tænker synes, I det er alligevel, godt at det har de planlagt. planlagt godt? Ja, Ja. Ja. Var det, det er ikke en ledende. Var det anderledes på gymnasiet? rigtig. Ja, helt vildt. Altså, Det var meget anderledes. Der var det jo... ja, der var det jo bare sådan som det grundlæggende der, at man bare får at vide, hvad... Ja. Ja. Det her, altså det var jo også det, der var meget ulempen ved kun at tage gymnasiet. Man går ikke helt sådan dybden i det. Man får det jo kun fra en side af, eller hvad man siger, ikke? Jo. Så det var meget Den anden anderledes. side, du får her, hvad er det for en anden side? Så? Jamen det er jo Jeg tror en godt, jeg side, forstår det lidt, ja, men- det er jo en side, som jeg interesserer mig for. Altså jeg får det at vide på den måde, som kan mest inspirere mig, ikke? Ja. Og som gør, at jeg forstår det Ja. på bedst mulig måde. Ja, det er okay, du må